Nu er det nu. Nok mit livstal. Min plejemor tog mig med til lægen. Hun tog mig og hæv mig i armen. Og sagde, nu skal du med til lægen. Så sagde jeg, hvorfor det? Du skal ned af spiral på. Det gør vi til grønlandske piger her i Danmark. Der er næsten en fordobling af befolkningen i løbet af en generation. Og det ser man jo så som et problem, og så bliver den her spiralkampagne så iværksat. Jeg kunne ikke engang sætte mig op på min cykel bagefter, så ondt gjorde det. Jeg tror, man havde en idé om, at man gjorde folk en tjeneste. Da Mette Frederiksen sagde undskyld, kom jeg til at tænke på, da jeg var hjemløs og gadebarn. Og jeg var ikke grønlænder nok til at bo inde i stjerneskibet. Så gik jeg herhen. Så stod de der gamle mænd. Så spurgte jeg, må jeg ikke få lidt at drikke, få lidt at spise? Så skubbede vagabunden mig og sagde, du hører ikke til her. For mange år siden, så tog jeg den beslutning, at selvom jeg har oplevet alt det her, har jeg lige så meget ret til at være glad og lykkelig som alle mulige andre mennesker. Det er stort. Det er så stort. Jeg har aldrig nogensinde troet, at lille Elisa, som har været hjemløs, skulle stå her og selv holde tale. Og solen skinner. Der er mange, der stadig er skamfulde og ikke tør at tale om det. Vi skal lige finde hinanden. Hvis du husker, hvad der er sket, da du fik opsat spiralen, skriv, hvad du husker. PTSD er nabato. På rigtig mange planer kan det klassificeres som strukturel racisme. Jeg har følt skam og skyldfølelse over det. Altså fordi man er Grønland, så er man ikke god nok. Man er forkert, og der skal gøres noget. Så vil jeg gerne give ordet til Elisa. Jeg er her i dag, fordi jeg fik tvunget en voksenspiral op i mit lille 13-årige underliv. Det er så forkert. Det var forkert dengang, det er forkert nu, og det er forkert i morgen.